Hvad så alle sammen? I dag så har vi lige startet en ny kanal. Altså mig og Lukas, vi har altså vores egen YouTube-kanal sammen. Min finger. Det er da rigtigt. Jeg hedder Lukas. Jeg hedder Lukas Nielsen. Nej, Lukas Nice 10. Uden stort L. Og tilsammen så hedder vi Frederik og Lukas FRLU. Men der kommer nogle videoer med den her pistol, for den er jeg rigtig glad for. Og jeg hedder Frederik F. Uden stort F på nogle af tidspunkterne. Der er F. Og det var så bare det, jeg vil sige. Og der kommer sådan måske vlogs ud. Det har jeg ikke lige tænkt over endnu. Men bare roligt, vi skal måske også snart kigge efter nogle kameraer. Det skal vi gøre. Hvad med Silas' YouTube-kanal? Skal vi sige det? I kan også godt gå ind og følge min lillebror. Han hedder Silas Nice 10. Og ja, og det var så bare det. Og så kan der også godt komme nogle jellybeans-videoer ud og sådan noget. Og hvis I gerne vil have en YouTube-kanal, ligesom vi har, så kan I bare spørge, og så kan vi lave en til jer. Det koster ikke penge, bare roligt. I kan bare skrive noget i kommentaren, og så kan vi prøve at kigge på det. Jeg tror virkelig ikke, det her bliver særlig godt. Okay, men de første, der ser den her video, og de første 10 på en YouTube-kanal. Nej, det håber jeg virkelig ikke, det sker. Vi ses. Vi siger, der er en heldig en, som vi prøver at lave en YouTube-kanal til. Og vi har også nogle subscribers. Du skal have en e-mail og Gmail. Det er jo rigtigt. Ja, først så skal I have en e-mail inde på YouTube. Det skal I lige have oprettet. Og så skriver vi til jer ned i kommentaren. Men vi trækker lov af alle dem, der har sagt noget. Ja, det ses. Ses. Ses.